Nu er vi kommet dertil, hvor vores film er blevet helt færdig, og den er klar til at blive gemt. Den her funktion skal I først gøre, når I er helt 100 på, at den er gemt, fordi når man først har publiceret den, så tror jeg ikke, man kan gå tilbage igen. I hvert fald ikke sådan lige umiddelbart. Men man går op og trykker eksport. Testfilm kan jeg bare kalde den for. I kan jo kalde den for det, I har lyst til. Jeg vil gerne, hvis man laver en podcast, så er det bare en lydfil, men det er en video. Der er ingen grund til at køre den op i højere end det her. Hvis det er bare til sådan noget prøve noget. Man kan køre den på Google Drive, YouTube, OneDrive, SchoolTube, SchoolStudio. Men hvis man bare trykker eksport, så gemmer man bare inde i min egen film, som jeg har på min egen computer. Jeg trykker bare lige eksport på den der. Sådan. Så vil den stå her og snurre lidt tid. Og på et eller andet tidspunkt, jamen så er den færdig med det. Ej, det er forkert. Undskyld. Forkert knap. Det var den der. Og her kan vi se mine projekter. Og når de nu er gemt, så ligger de her nede under. Se den. Se, den var 3 minutter og 24 sekunder. Den gider jeg nu ikke lige at se, men det man kan gøre herinde, det er, at man kan downloade den. Eller man kan dele den, om man vil. Så bare gør sådan, når I skal have gemt jeres film. Så skulle det være fint.